Der var engang en prins. Han ville have sig en prinsesse, men det skulle være en rigtig prinsesse. Så rejste han hele verden rundt for at finde sådan en, men alle vegne var der noget i vejen. Prinsesser var der nok af, men om der var rigtige prinsesser, kunne han ikke ganske komme efter. Altid var der noget, som ikke var så rigtigt. Så kom han da hjem igen, og var så bedrøvet, for han ville så gerne have en virkelig prinsesse. En aften blev det da et frygteligt vejr. Det lynede og tordnede. Regnen skyllede ned. Det var ganske forskrækkeligt. Så bankede det på byens port, og den gamle konge gik hen og lukkede op. Det var en prinsesse, som stod udenfor. Men Gud, hvor hun så ud af regnen og det onde vejr. Vandet løb ned af hendes hår og hendes klæder, og det løb ind af næsen på skoen og ud af hælen, og så sagde hun, at hun var en virkelig prinsesse. Ja, det skal vi nok få at vide, tænkte den gamle dronning, men hun sagde ikke noget, gik ind i sovekammeret, tog alle sengeklæderne af og lagde en ært på bunden af sengen. Derpå tog hun 20 madrasser, lagde dem oven på ærten, og så endnu 20 edderdunsdyner oven på madrasserne. Der skulle nu prinsessen ligge om natten. Om morgenen spurgte de hende, hvorledes hun havde sovet. Forskrækte slet, sagde prinsessen. Jeg har næsten ikke lukket mine øjne den hele nat. Gud ved, hvad der har været i sengen. Jeg har ligget på noget hårdt, så jeg er ganske brun og blå over min hele krop. Det er ganske forskrækkeligt. Så kunne de se, at det var en rigtig prinsesse, da hun gennem de 20 madrasser og de 20 edderdunsdyner havde mærket ærten. Så ømskindet kunne der ingen være uden en virkelig prinsesse. Prinsen tog hende da til kone, for nu vidste han, at han havde en rigtig prinsesse, og ærten kom på kunstkammeret, hvor den endnu er at se, der som ingen har taget den. Se, det var en rigtig historie.